Det her, det er Biobygs første sådan, hvad hedder det, gavludsmykning. Det her er lavet sammen med Noah Bjerre, som ligesom har stået for det kunstneriske i det, altså udformningen af de forskellige figurer. Og ellers så er det lavet i indfarvet pus, og så er det streget i pussen, mens det sidder ved gavot, og så er det så malet på bagefter. Og så er der så lavet nogle frøer, som har sådan en, som giver sådan en 3D-effekt i billedet her. Og det ville være rigtig sjovt at lave sådan noget her, også for andre. Det kunne, hvis man selv har en kreativ sjæl i en boligforening eller en institution, så kunne man jo ligesom lave sin egen motiver, eller og Biobyg kunne ligesom stå for den praktiske del af det. Så hvis man synes, at det ser sjovt ud, så er man velkommen til at give os et ring, og så kan vi finde en eller anden måde, der giver mening at lave det på.